Hej, hvad så med den her? Den her ser svær. Her er endnu en. Hvad med den her? Den her ser svær. Hvad med den her? Hvad så med den? Den her ser svær. Hvad med den her? Den her ser svær ud. Hvad med den her? Her er endnu en. Den her ser svær ud. Hvad så med den her? Hold da op, hvor er Måneby blevet flot. Det kunne guldhopperne og håndværkerne ikke have gjort uden din hjælp. De er også meget taknemmelige for det fine arbejde. Tillykke med den flotte by.